Kære børn og unge, og kære Jens Frederik Nielsen, som børnefortalsmand, så vil jeg nu snakke lidt om forholdet mellem USA og Grønland, hvor vi gerne vil høre jeres mening som børn og unge. Og tusind tak, fordi I har sendt jeres spørgsmål videre til mig. Og også til dig, Jens Frederik Nielsen. Der vil jeg også gerne sige tak for, at du som formand for Naalakkersuisut har taget imod de her børn med det her pressemøde, for at kunne svare på børnenes spørgsmål. Og nu er det så børnenes tur og Jens Frederiks tur til at få ordet. Tak, og velkommen til jer alle sammen, og også alle jer, der lytter med fra rundt omkring på kysten. Hjertelig velkommen. Vi går straks videre til spørgsmål. Det første spørgsmål. Hvor mange forskellige sprog taler du? Tak for spørgsmålet. Jeg taler grønlandsk, jeg taler også dansk, og så taler jeg også engelsk. Næste spørgsmål. Værsgo. Stoler du på Trump? Her er den sidste tid, i den seneste lange tid, desværre, så har han sagt en hel masse kedelige, triste ting omkring vores land. Og hvis vi ser på forholdene på verdensplan, og hvordan han også har opført sig over for andre lande, så er det selvfølgelig et stort spørgsmål for os, om hvordan vi skal forholde os til ham. Men det er så også vigtigt lige nu, rent politisk, at vi har en ordentlig og rydelig diskussion med USA, således at vi kan ændre Trumps syn på Grønland, og også måske opfordre ham til at indgå i et mere samarbejde. Men selvfølgelig kan jeg godt forstå, at hvis man stiller spørgsmålstegn ved, hvor meget vi egentlig stoler på ham lige nu. Næste spørgsmål. Hvorfor er der så meget militær på Grønland lige nu? Det er et rigtig godt spørgsmål. I rigtig mange år her i Grønland har vi ikke rigtig haft særlig mange soldater, men lige nu, den verden, som vi kender, den er i forandring. Der er krig i verden. Rusland er i krig med Ukraine. Og i Palæstina er der også krig med Israel. Der er rigtig mange krige rundt omkring i verden lige nu. Og derfor, når man ser på hele verden, så er det blevet endnu mere vigtigt, at man gør mere ud af forsvaret og militæret. Men her på Grønland har vi ellers aldrig haft et ordentligt militær. Men derfor har vi alligevel haft en meget vigtig strategisk position, og derfor er der mere militær nu. Og vi må også regne med, at i fremtiden, så vil der komme endnu flere soldater, som vi ser her i landet. Men de her soldater, dem skal vi huske på, at de er her for at hjælpe. De er her ikke for at skabe uro, eller for at gøre folk bange. Men de er her for at hjælpe os. Næste spørgsmål. Hvorfor kan man hele tiden se vores flag? Det er et rigtig godt spørgsmål. Vi har lagt mærke til her det sidste år, i måske lidt længere end et år, så var der måske rigtig mange mennesker i verden, som ikke kendte til Grønland, eller hvor vi overhovedet var i verden, og de vidste ikke, hvordan vores flag ser ud. Og så begyndte de at snakke om fra USA, at de gerne ville eje Grønland, så nu kender alle i hele verden, hvem vi er. Og de er interesseret i os, og de er interesseret i vores flag, og det er derfor, vi kan se det grønlandske flag overalt. Også når jeg er ude at rejse, når jeg er i udlandet, så er der rigtig, rigtig mange mennesker, som stiller spørgsmål omkring Grønland. Også om vores flag.
Og jeg kan også mærke lige nu, at de folk, som jeg snakker med, de ved meget mere om Grønland. Derfor kan man godt sige, at vores flag er så synligt rundt omkring i hele verden, det er fordi, at hele verden kigger på Grønland lige nu. Måske på grund af det, der er sket mellem Grønland og USA. Og tak for spørgsmålet. Næste spørgsmål. Kan Trump bombe Grønland? Jeg vil gerne sige det på den måde. Nej. Jeg tror ikke, der er særlig stor sandsynlighed for, at Trump gør sådan noget og bomber Grønland og så videre. Men jeg kan sagtens forstå, at man er bekymret, og det kan godt lyde meget bekymrende alt sammen. Men vi skal altså ikke være bange her i landet. I Naalakkersuisut så arbejder vi alt, hvad vi kan, for at have den gode dialog. Og som vi plejer her i landet, så skal vi jo bare være glade og gøre, som vi plejer. Men det er et rigtig godt spørgsmål. Næste. Hvorfor er det, at Trump vil have Grønland? Det er også et rigtig godt spørgsmål. Og det handler også om, hvem man spørger, eller hvor man kommer fra, i forhold til hvilket svar man får. Men Trump har altså sagt, at han vil eje Grønland eller styre Grønland, på grund af, at vi har så vigtig en geopolitisk position. Altså, vi er sådan øverst på kloden, og det er en meget vigtig position i rent forsvarsmæssigt. Så i første omgang, så har han sagt, at han gerne vil købe Grønland. Nu har han så sagt, at han gerne vil styre Grønland eller eje Grønland. Og det er med udgangspunkt i deres egne behov i USA. Og tak for spørgsmålet. Det næste spørgsmål. Trumpi-mineraalin sorsuunissamun atugassatut perusuppai. Jeg tolken kunne ikke høre spørgsmålet. Det er noget med krig. Det er også et rigtig godt spørgsmål. Vi regner med, at Trump måske også kigger på alle de her ting. Måske ikke for at bruge det i forbindelse med krig, men fordi de har brug for de her mineraler i forhold til verdensudviklingen lige nu. Men hvis vi har et rigtig godt samarbejde lige nu, altså som det er i dag, så er det alt sammen muligheder. I forhold til, hvad Trump vil bruge råstofferne til, så er det et rigtig godt spørgsmål, men jeg har lidt svært ved at svare på vegne af Trump. Men jeg regner altså med, at han er meget ivrig efter at få fat i vores råstoffer. Hvis der kommer krig, hvad skal vi så gøre? Først vil jeg gerne sige, altså, vi regner altså ikke med, at der kommer krig her i landet. Og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at undgå, at der kommer krig her i landet. Og vi bruger alle vores styrker på at sikre lige netop det. Og vi skal holde sammen her i landet, uanset hvad der sker, så skal vi holde sammen og hjælpe hinanden. Men jeg synes altså ikke, jeg tror altså ikke, der kommer til at være krig her. Men det er også et rigtig godt spørgsmål. Det er nogle rigtig gode spørgsmål, I har alle sammen. Næste. Kommer Trump til Grønland? Vi har ikke hørt noget endnu om at han måske kommer til Grønland. Jeg regner ikke så meget med det. Og vi har slet ikke hørt noget om, at han har lyst til at komme til Grønland. Men Trump, han rejser jo rundt i hele verden, så man ved aldrig. Måske kommer han en dag.
Paasisarlutiaqaassinnaa. Kan du forstå engelsk? Jeg taler ikke engelsk hver dag, men jeg holder for eksempel møder, hvor jeg snakker engelsk, og nogle gange holder jeg også oplæg på engelsk. Så jeg plejer at snakke engelsk, eller jeg prøver at snakke engelsk så godt som jeg kan. Sooruna Trump isumakartoqqalluna. Hvorfor mener Trump, at Danmark ikke passer godt på Grønland? Nogle af de ting, Trump har sagt, det handler om militær og forsvar, og Trump mener, at Danmark, fordi de har et ansvar for vores sikkerhed, og der synes Trump, at det i en årrække ikke har været nok, det som Danmark har gjort, at der har været alt for få skibe, og der har været alt for få militært personale på jorden. Og det er derfor, at Trump siger, at det ikke er nok, det som Danmark har gjort. Men vores land og Danmark, det har vi altså snakket om de her forhold i rigtig lang tid. Og det er derfor, at der også er kommet flere soldater nu, og de kommer fra forskellige steder i verden, fra flere forskellige lande, og der er også nyt udstyr, som er kommet op fra Danmark. Og der er blandt andet også kommet nye skibe og andet. Så der sker altså noget på det her punkt. Kadaallinit Trump orninginneqarpa. Kan grønlændere godt lide Trump? Det er også et rigtig godt spørgsmål. Altså, vi politikere, vi siger alle sammen, at vi her i landet, så der vil vi altså ikke ændre på, hvem det er, der ejer landet. Og det kan måske godt være, at der er nogle grønlændere, som måske godt kan lide Trump rigtig meget, og egentlig godt vil være en del af hans land. Men der skal vi også huske på, at enhver kan mene, hvad de vil. Og det har de ret til. Og dem, der gerne vil Trump, dem kan vi måske være uenige med, men de har altså fri vilje til at synes, hvad de vil. Hvis Trump hele tiden vil have Grønland, giver du så efter på et tidspunkt? Altså dem, jeg arbejder med, og dem vi arbejder med for Grønland, altså der vil vi ikke overgive Grønland overhovedet. Vi vil aldrig give det væk, vi vil aldrig sælge det, og vores lands grænser, dem vil vi altså ikke give bare så meget som en centimeter af. Vi, der bor her i Grønland, vi vil være grønlændere, vi vil ikke være andre. Og det er kun os, der kan beslutte om vores egen fremtid. Altså når I engang bliver store, så bliver det jer, der skal styre det her land. Og derfor er det meget vigtigt, at vi sikrer, at I har den mulighed. Vil Trump kun have Grønland på grund af vores mineraler? Det tror vi ikke. Trump har sagt rigtig meget omkring, at han gerne vil eje og styre Grønland på grund af forsvarsmæssige spørgsmål. Men selvfølgelig, jeg tror godt de her ting som mineraler, det her spiller ind. Altså vi har nogle meget eftertragtede mineraler her i landet. Så det vil ikke være helt mærkeligt, hvis ikke det også indgik i hele det her. Hvordan er det så, når Trump gerne vil eje Grønland? Ja, vi har meget travlt. Og det er meget udfordrende. Men heldigvis, så har jeg rigtig mange folk, som er meget, meget dygtige, som jeg arbejder med. Og jeg er ikke alene med at arbejde med de her ting. Jeg har de andre medlemmer af naalakkersuisut og en hel masse andre mennesker, som bruger alle deres kræfter på at behandle det her spørgsmål. Men vi har altså meget travlt. Og nogle gange, så kan vi også miste søvn over det. Kan Trump overtage Grønland?
Det er vores opgave at undgå, at det sker. Og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at have en god samtale med Trump, men også at have en god dialog med hele USA, og det har vi også så vidt muligt. Så vi har meget travlt med at prøve at sikre det. Men Trump kommer ikke til at overtage Grønland. Grønland er vores eget land. Og det er det, som vi hele tiden skal prøve at sikre. Trump. Tachiginak tippi. Stoler du på Trump? Når man tænker på, hvordan Trump taler om Grønland, så stoler jeg ikke særlig meget på ham. Men jeg ønsker virkelig, at vi kan samarbejde med respekt for hinandens lande, og hvor vi ikke snakker dårligt om hinanden, men har et almindeligt samarbejde, ligesom vi har et samarbejde med rigtig mange andre lande. Hvorfor er det, Trump giver os så mange bekymringer hele tiden? Det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Nogle gange så spørger jeg også mig selv, altså hvorfor er det, at han hele tiden vil have, at vi er bange, selvom vi har sagt rigtig mange gange, at vi er ikke til salg, og vi vil ikke være en del af USA, at vi vil gerne samarbejde mere og handle mere, men vi vil gerne være os selv. Og så spørger jeg også mig selv, altså hvornår er det, han fatter det? Hvornår stopper han med at snakke, med at sige en hel masse ting, som kan give en masse bekymringer og ængstelser? Jeg ved ikke, hvorfor han stadig gør det. Men jeg er meget glad for, at vi nu har en mere direkte samtale mellem Grønland og USA. Så det ikke bare helt foregår via medierne og de sociale medier. Og håber også, at hans udtalelser, meget kedelige udtalelser, holder op. Men det var et rigtig godt spørgsmål. At hvis man siger det tydeligt til ham, du skal holde op med at gøre os bange, det er ikke særlig rart. Det kunne måske hjælpe. Og dermed er vi færdige med det her pressemøde. Tusind tak for alle jeres spørgsmål. Det var nogle rigtig, rigtig gode spørgsmål. Nogle af dem var lidt svære at svare på, fordi de var så gode endda. Tusind tak, fordi I kunne komme i dag. Og også tak til alle jer, der har set med.